Den gode gamle Lillebæltsbro har fået ekstra udstyr. Fra i morgen kan man ikke bare komme over broen, men helt ovenpå den. Danmarks nyeste turistattraktion måler 60 meter i højden, og det oplevede kronprinsessen i dag. De første anmeldelser lover godt. Wow. Det var en kolossal oplevelse. For ikke engang den kraftige blæst kunne ødelægge udsigten fra toppen af den gamle Lillebæltsbro. Sikke en tur, og hvor blæser det meget heroppe, men udsigten er pragtfuldt. Det kan I alle sammen glæde dem til. Så for denne højde og med den smukke udsigt, erklærer jeg hermed bridgewalking officielt for åbent. Ideen med bridgewalking stammer, ligesom kronprinsessen, fra Down Under. Der var en borger, der havde været i Sydney, og han har prøvet bridgewalking i Sydney. Så kom han ind på borgmesterkontoret og sagde, det må vi også have i Middelfart. Kronprinseparet har faktisk prøvet at gå på Sydney Harbour Bridge i 134 meters højde. Og selvom den danske nytilkommer kun er halvt så høj, så var kronprinsessen imponeret. I Sydney, du er midt i en stor by. Her er du ud i naturen og kan se på så mange forskellige vinkler ud til alle lande. Ikke alle, men mange af Danmarks landsdel. Så det var en stor oplevelse? Det var det. Det tager omkring 2 timer at bridgewalke mellem Fyn og Jylland, og udsigten, den kommer vi ikke udenom. Det er, at man lige har 60 meter oppe, gør jo, at man er op over land og kan se rigtig langt. Og det kunne vi være det bare også. Jeg tror egentlig ikke, der er mange oplevelser, hvor du kan se så meget natur på en gang, som du kan her. Det er jo fantastisk. Ja, det koster jo 249 kroner for oplevelsen, hvis man altså bestiller hjemmefra.